så er det integralregning. Og definitionen af en stamfunktion er, at en funktion f er stamfunktion til en funktion f, hvis stort f mærke af x er lig med f af x. Så hvis man differentierer stamfunktionen, skal man få funktionen f. Og så er funktionen f stamfunktionen til f. Og så er der det ubestemte integrale, som der noteres sådan her. Store f af x er lig med det ubestemte integrale af en funktion og dx. Og når man integrerer en funktion, så vil man få en stamfunktion ud af det. Og så er der det bestemte integrale, og det ser sådan her ud. Integralet fra a til b af f af x. Og det bestemte integrale vil give et tal, og som vil være en areal i en punktmængde. Og hvis man skal give et eksempel på at regne med det bestemte integrale, så kan man bruge funktionen her, f af x er lig med 2x plus 5. Og så kan man så tage det bestemte integrale fra a til b af f af x, for at skrive den generelle formel. Og det er så lig med, og integralet er fra 1 til 3. Så skriver man 1 for neden og til 3. Og så er funktionen ind 2x plus 5 dx. Og det betyder, at det er ud fra x, at vi integrerer. Og det kan man så omskrive til en firkant med den integrerede funktion fra a til b, som så vil være 1 til 3. Og det kan man så skrive om til lille f af b minus lille f af a. Og det er det samme som i det her tilfælde. Lille f af 1 minus f af 3. Og det her lige med, hvis man tager en integreret funktion, og så sætter 1, og det skal vi det om de her to. Og så hvis man sætter 3 ind på x's plads i den integrerede funktion, så ved vi, at den integrerede funktion af den her vil være x i anden plus 5x. Så hvis man sætter 3 ind, så bliver det 3 i anden plus 5 gange 3. Og så skal man så trække f af 1 fra, altså den integrerede funktion, hvor 1 er sat ind på x's plads. Og det bliver så 1 i anden plus 5 gange 1. Og det vil så være lige med 9 plus 15 minus 1 plus 5. Og det er lige med 24 minus 6. Og det er lige med 18. Så arealet af det her punktmængde er så 18.